så meget energi, så meget de gerne vil bevise mod det store Superliga-hold. Kostrup, der lægger en godt af til Spilmand, kommer fint med i spillet her. Spilmand, Kostrup går også godt med. Det er nogen kantspiller, men lægget det fremragende, og det er et kanonmål af AGF. Og så får jeg scoret mig igen i pokalen, som han også går mod Aarhus Fremad. Han har ikke scoret i Superligaen, men Maje, han kan i pokalen. Og det her angreb, Thyssen, det er jo høj, høj klasse. Ja, det er super, super flot spillet. Specielt her, den bande, hvor der bliver sat tre Næsved-spillere. Og så den her, på Kostrup, den her meget, meget præcise aflevering med den rigtige hastighed ved forsvarsstolpe. Og så er det bare dejligt at se. Bære i sidste ende her. Er det Kostrup, der udfordrer endnu en gang over for Jørngaard. Ups. Ja, det er godt holdt fast. Hey! Fremragende aktion af Kostrup. Bum! Og så scorer Ryan Maje. Han har ikke vist noget i den her kamp. Men en scoring, vi ved, hvor meget det betyder på papiret. Det er godt sparket ind af Ryan Maje. Nærmest demonstrativt. Han havde forventet en scoring i det her opgør. Ja, og der er også ekstremt tung fyder på Aarhus Fremad. Og det bliver flot udnyttet. Først af Kostrup. Det ser ud som om her, at han er ved at komme fri. Så bliver han stoppet, så er det efterhånden lukket ned. Og alligevel får han rundet og kvalitativt rigtig fint spark. Og så det her fra stående. Bum til siden. Og op i krydset. Ja. Kostrup fortsætter med at imponere her i samarbejde med Jens Stad. En god ting for Kostrup. Og Ryan Maje. 5-1. AGF. Nu går der helt amok det hele. Mål amok til sidst i kampen her. Nu er der virkelig åbnet op for sluserne. Og Ryan Maje med to scoringer. Kigger man isoleret set på den her kamp. Og ser Maje har scoret to mål. Tænker man, fint, han gjorde, hvad han skulle. Ja, ja. Han er klar til at tage ind på Superliga-hold. Men det er han altså ikke endnu. Men hvor er det fedt for hans tid her i AGF at få sat karrieren på glæde igen. Og man kan også... Oké, vooraf heeft daar. Maar het kwam er niet uit. En nu zijn ze met z'n zessen. Die nog aanvallend denken. Terin pikt op. Duur Dirks en consorten zoekt positie. De voorzet komt en daar komt ook nog de 5-1 van Maje. Ja, ze gaan er vol voor bij Waasland. Zoals gezegd lukte dat in de meeste uitwedstrijden in deze playoffs niet. Lutskevic aarzelt. Lutskevic wil alleen. Daar is Simon en daar is de 0-2 van Ryan Maje. Aarzeling achterin bij Waasland Beveren. Dat